Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der har jeg min søster Anna med, og vi skal lave en udstyrsvideo. Og det her det bliver med underlag, så vi har sådan en stak herude, og jeg ved ikke, hvor mange der er, der er sådan nok som 10-15 stykker eller sådan noget. Så ja, vi tænker egentlig bare, at vi vil komme i gang. Okay, det første jeg har, det er fra Rider by Horse, og det er egentlig bare sådan mørkeblåt. Og ja, det var rigtig flot. Så, ja. Og det første jeg har, det er fra HV Polo. Og det er bare godt. Og det er godt. Ja. Og så har jeg det her fra Rider by Horse igen. Og det er bare helt almindelig sort. Og så har jeg en fra HKM. Og det er også bare helt almindelig sort. Den er lidt rød på. Ja, bare lidt den der. Så har jeg et mere fra Rider by Horse, og det her det er bare helt almindeligt gråt, og det er et dressurunderlag. Og så har jeg en flyving fra Horses godt, og den er bare helt almindelig hvid. Og så har jeg den her mørkeblå en, og jeg ved ikke mærket, den er meget, meget gammel. Den havde jeg til en af mine første ponyer, tror jeg. Så jeg aner ikke lige, hvad mærket er. Det står ikke lige nogen steder. Men ja, det er bare blåt. Og så har jeg en orange her fra Rider by Horse. Og så har jeg min sorte her, og sådan her om. Der står der Isabella, så den er lavet sådan helt så specielt til hende. Og den er, fra Horse. Og så har jeg en her fra Lille Fødedyr, og den er helt almindelig rød. Og så har jeg den her brune en fra, Horse Guard. Og ja, den er bare brun, og det er sådan dressurunderlag. Hvad? Ja, den er gået lidt i stykker. Og så har jeg en fra Eskadron, og den er sådan selvlysende-agtig. Okay, så har jeg en fra sådan helt almindelig blå en her, og den er fra HKM. Og ja, den er også rigtig flot, og det er også sådan et dressurunderlag. Og så har jeg en her fra Horse Guard, og den er sådan gul. Så har jeg en helt almindelig sådan mørkeblå igen, som også er fra Horse Guard. Og så har jeg en her fra Horse Guard, hvor der står Jason på, og den er sådan babyblå. Ja. Okay, så har jeg en grøn en, og jeg kan simpelthen ikke udtale, hvad det er, der står. Der står et eller andet Chok M Mølle Sports. Det står sådan heroppe, og jeg aner ikke, hvad det er. Men ja, det er i hvert fald bare helt almindeligt, sådan helt lysegrøn. Og så har jeg en rød en her fra Horse Guard, og den er rød. Og så har jeg den her hvide, og den har sådan nogle diamanter på hernede i siden, og den er fra Totti. Og så har jeg en sådan brun-agtig her fra Rider by Horses. Og så har jeg også sådan en brun en, og den er fra Horse Guard, og den bruger jeg bare ikke så meget. Og så har jeg en Bordeaux-farve her fra Rider by Horses. Okay, og Anna, du tager lige mere, fordi jeg har kun et, og Anna, du har to, ja. Så du tager bare lige. Så har jeg lidt rød ude i kanterne fra Rider by Horses. Ja. Og så har jeg også mit hvide fra Rider by Horse, og det er et dressurunderlag, og det har bare sådan nogle sådan lidt sølvagtigt her, og så lidt hvid og sølv og hvid. Så ja. Og så har jeg en hvid en her med et rødt flag og rød i kanterne fra Christina Sport, og den er jeg rigtig glad for. Ja. Det var egentlig alt for den her video. Vi håber rigtig meget, at I kunne lide den, og vi tænker, at der sådan kommer afsnit, og Anna hun kommer med i sådan alle, så det ikke bare bliver en af dem, men så det så bliver alle, hun kommer med i. Så ja, og det her det var første afsnit,
Så vi håber rigtig meget, at vi giver den et like. Husk at abonnere min kanal, og så må I selv om I skrive en kommentar eller andet. Og så ses vi meget i næste video.